Lad os vende tilbage til det oprindelige emne. Lad os vende tilbage til det oprindelige emne. De overholdt ikke vores oprindelige aftale. De overholdt ikke vores oprindelige aftale. Vi overholder principperne om lige rettigheder og ytringsfrihed for alle. Vi overholder principperne om lige rettigheder og ytringsfrihed for alle. De nye censurlove er alvorlige indgreb i ytringsfriheden. De nye censurlove er alvorlige indgreb i ytringsfriheden. Jeg ærgrer mig over alle disse indgreb på min værdifulde tid. Jeg ærgrer mig over alle disse indgreb på min værdifulde tid. Jeg ærgrer mig over den måde, de spotter på mine indsats. Jeg ærgrer mig over den måde, de spotter på mine indsats. Ingen vil spotte din svaghed. Ingen vil spotte din svaghed. Menneskelig stolthed er menneskelig svaghed. Menneskelig stolthed er menneskelig svaghed. Det dominerende træk ved hendes karakter var stolthed. Det dominerende træk ved hendes karakter var stolthed. Hendes øjne var hendes bedste træk. Hendes øjne var hendes bedste træk.